Vi tager ned i rykkerummet, der kan I se herovre holder en lille gravmaskine. Jeg har kørt lidt fast. Går vi herover. Der har vi også en lille gravmaskine, som jeg kører en lille smule fast. Og herover vil vi prøve Falk og se om de kan få deres maskineri op. Herude har vi en Unimog, en gravemaskine. Ups, der er blødt her. Jeg kæmper Falk med at trække en Unimog op. Har vi en til Unimog.